På banen er nu Brøndby IF's sportschef Ole Bjur for at overrække blomster. Først til Brøndbys træner Morten Kramer og dernæst Thomas Rasmussen. Morten Kramer har været i Brøndby IF i en menneskealder og var blandt andet med til at vinde klubbens første mesterskab som yndlingsspiller i 1985. Kære Morten, Brøndby IF takker for mange års tro tjeneste. Thomas Rasmussen bærer i dag den gule trøje for sidste gang her på Brøndby Stadion. Thomas skifter efter mere end 6 år til Lyngby Brøndby efter nytår. Thomas har foreløbig spillet 195 kampe og scoret 2. mål for Brøndby IF og blev i 08 kåret til årets spiller i klubben. Kære Thomas, mange tak for indsatsen og held og lykke fremover.